alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag skal vi være, det kan I nok se på hernede, eller hernede. Vi skal være i Kvickly. Ja, okay, så vi skal alle sammen finde, eller os to finde noget ud for en kategori. Og den første, der finder noget ude for den kategori, vinder. Og de vinder ikke noget. De vinder sejren. Man må ikke blære sig. Nej, nu skal vi så finde på en kategori. Okay, så jeg tænker, at jeg starter. Og vi finder lige en kategori. Vi må ikke lige rundt. Okay, hvad skal kategorien være? Okay, vi har fundet på noget. Og det er noget, den anden godt kan lide. Så jeg tænker, at jeg starter. Okay, ja, men okay, jeg har bare et lille spørgsmål. Er det så, du rundt med kameraet, og så kommer du tilbage og så viser mig, og så det er noget, du godt kan lide, og så er det min tur? Ja, men vi tager tid. Okay, så jeg starter, og du siger nok din bed. Jeg er klar. Du siger til. Okay, jeg fandt nogle Magnum is, og det var 17 sekunder. Ja, okay, 17 sekunder. Så er det dig. Okay, så Digte fandt den her Maybelline concealer, som jeg bruger rigtig tit, på 20 sekunder. Så jeg har den første. Det har jeg også. Okay, den første runde går til mig. Ja. Ja. Jeg er bare sådan, okay, hvad for en af de her concealer kan man lige have to bare i? Ja, og det var den, vi bruger lige nu. Nå, ja. Vi skal lige sætte den tilbage, for jeg har ikke råd. Rundt tilbage. Det kan jo stå uafgjort. Nej, men altså sådan, jeg vidste ikke, hvad for noget det her make-up, som man kunne lide. Der er rigtig meget, eller der er ikke rigtig meget, vel, men meget forhold til det Kvickly, ikke? Ja. Og det er dem her, at jeg elsker. Okay, temaet er noget, at vi ikke kan lide, så hvis det er mig, så skal jeg finde noget, du ikke kan lide. Så dig skal du finde noget, jeg ikke kan lide. Og jeg starter igen. Du kan ikke lide dem her. Det er til at tænde branden op med. 15 sekunder. Hun fandt så nogle Paw Patrol andre på 9 sekunder. Men jeg ved jo, det kan lide Paw Patrol. Vent, det står lige. Nå, men det var det for det her part af den her sådan, serie, vi laver. Okay, ses i part 2, hvis du overhovedet gider at se den, som det handler om noget andet. Ja. Haha!